Kan man virkelig lave gode penge på noget græs? Skal man selv lægge tjælde plader under pres? Skal man købe sine bare med lapper på kongres? Eller vente til de kommer på landet? Mit navn er Farfar. Jeg hedder Rigtig Søren. Jeg laver musik. Det her er mit studie. Jeg sidder 12 timer om dagen og laver musik her. Og det har jeg gjort i 4-15 år. Jeg laver mest reggae-musik, men er også begyndt at åbne op for alle mulige andre genre. Jeg har lavet... jeg er mest kendt for at lave Big Stop, Røgsystem og Natasha. Og så har jeg lavet en masse fjernsyn med min ven Chopper. Altså, jeg startede med at være trommeslager. Jeg startede efter gymnasiet, eller i 3.G, der begyndte jeg at spille trommer. Og jeg synes, at det var alt for sent at starte, i forhold til at nogle af mine venner, mange af dem, jeg kendte, der var dygtige til at spille musik, de havde måske spillet, siden de var 10-15 år gamle. Men jeg var helt vild med at høre musik, og gad slet ikke andet. Jeg kunne slet ikke forholde mig til, hvad jeg skulle være efter gymnasiet, sådan, så jeg gav den bare fuld gas med det. Altså, jeg prøvede jo i starten at lave det samme. Jeg har prøvet rigtig meget at lave det samme, som hvad der var op i tiden, og hvad alle de andre lavede. Og så bliver jeg altid kommet her tilbage i køen, enten fordi jeg ikke var dygtig nok, eller fordi jeg ikke havde været i gang med det lang tid nok. Så for eksempel, hvis jeg ville lave hiphop, og der var allerede var 20 fede hiphop producer, så var det lidt svært. Eller hvis jeg ville lave R&B, men alle lavede R&B, og alle var skide dygtige. Så jeg fandt ud af, at jeg blev nødt til at lave noget, som der ikke var nogen, der lavede. Og lave mit eget. Og det blev så til at lave, reggae-musik, for eksempel. Der var ikke rigtig nogen, der lavede reggae-musik på det tidspunkt. Så det kunne jeg gå, og det er meget vigtigt, at man finder et produkt, som ikke findes. Altså, hvis du skal være nummer 20 på hylden i et supermarked ud af de fedeste produkter, så er der ikke særlig stor chance for, at det bliver taget. Så det er meget vigtigt at lave noget, man selv. For det første elsker selvfølgelig, fordi hvis du skal sidde og lave det hver dag, bliver du også nødt til at elske det. Men også finde ud af at prøve at lave dit produkt, så det er lidt anderledes. Og måske i virkeligheden gå imod tiden, fordi jeg gik jo imod tiden med at lave reggae, fordi på det tidspunkt var det totalt upopulært, altså der var sgu ikke nogen, der gad at høre det. Hvad hedder det? Efter Natasha døde, der var jeg sådan lidt, jeg skulle ikke rigtig lave musik med nogen i Danmark, synes jeg. Der var ikke rigtig nogen, jeg synes var god nok, og jeg synes, at hun var klart den bedste og alt muligt. Så jeg begyndte bare at lave kun musik med folk fra Jamaica og udvikle mit netværk internationalt og alt sådan noget. Og det gjorde jeg så i 2-3 år. Men så blev jeg alligevel sådan lidt, okay, jeg tjente ikke nogen penge på det. Jeg fik ikke nogen anerkendelse. Folk i Danmark var ligeglade, om jeg lavede musik med de største reggae-stjerner i verden. Det var som om, at det betød ikke noget. Det skulle bare være på dansk. Og det var det eneste folk kunne tage stilling til, hvis jeg skulle have nogle penge eller sætte pladekontrakt eller noget. Og så blev jeg udvidet jeg butikken med en fyr, der hedder Fresh Eye, der sidder inde sådan af og laver musik, som kom med ind i produktionsteam sammen med ham. Og så begyndte vi ligesom at finde danske kunstnere, og så gik vi i gang med at lave en plade med en pige, der hedder Stine Kink. Og så lavede vi en plade med Wafande. Og nu er vi i gang med at lave en plade med Little Kaka, som også er med på Wafande single. Og vi har også en anden fyr, der hedder Shaka, som vi skal til at lave en plade med. Så lige nu fremtiden de næste par år, den står på at finde tage kunstnere. Eventuelt kunstnere, der ikke har den store, der ikke er slået igennem endnu. Og så laver vi album med dem og sender dem ud igen med et album, som så forhåbentlig, ligesom Wafande, kommer til at blive spillet på radioerne. Og vi ligesom bygger dem op som artister. Og så laver vi ligesom det her, hele det her sted til en stor fabrik, hvor vi laver plader, tager kunstnere ind ad døren og sender dem ud af døren med en plade igen. Altså, da jeg fandt farfar, der var jo ikke rigtigt, eller der var internet, men det var ikke noget. Altså, det var sådan nogle gamle modems, og det var meget få mennesker, der ligesom havde prøvet det, og det var noget, man gik og snakkede om. Har du prøvet det der internet? Det var sådan rimelig old school. Hvad hedder det? Men jeg synes, at det var sjovt det der med farfar, fordi jeg hed alt muligt før. På et tidspunkt hed jeg Bobby Fresh, og så hed jeg Falafelu. Og hvad hedder det? Og det var sådan nogle meget sjove navne og sådan noget. Men så på et tidspunkt fik jeg trip over det der farfar, fordi jeg var DJ meget også. Og jeg spillede kun vinyler, og på det tidspunkt var
der var det ikke udbredt med MP3'er og sådan noget, og du kunne selvfølgelig godt spille CD'er og sådan noget, men jeg spillede kun vinyl, det vil sige, at jeg havde ikke alle de nye sange og alle de nye hits, som folk kommer ønsket, og nogle gange blev folk sådan, har du ikke Justin Timberlake og sådan noget. Og så var jeg bare sådan, så skiftede jeg navn til farfar, fordi så var ligesom farfars gamle rejsegrammofon, der kom frem, og hvad hedder det, du får kun gammel musik her, fordi jeg kunne også helt klart bedst lide gammel musik på det tidspunkt. Og så fik folk bare grineren over det, og så på det var også lige på det tidspunkt, hvor jeg sådan begyndte at skifte fra rap på engelsk til dansk. Og så var det passet bare helt vildt skægt, og jeg havde sådan et billede af sådan en små pervers gammel stodder, der stank af sprut og sådan noget, når han hed farfar. Den er døbt og købt af Finland, jeg vinder løb som første kvinde, og Sudan er over ende. Altså, jeg sad i går og så, og fuck, der er kommet mange lige pludselig. Der er kommet så mange. Ja, det er ret vildt, hvad hedder det, men jeg synes, det er fedt, og jeg synes, at det er fed energi. Jeg kan huske første gang, jeg så, jeg tror, det var Casey, det første, jeg så, hvor jeg virkelig var sådan, wow, der er sgu da et eller andet der, og sådan, jeg synes bare, det var en fed ny energi, og helt vild med det, hvad hedder det. Jeg har også lavet nogle numre med ham efter det, ham og Gilly, og så har jeg lige været på Jamaica sammen med Benny James, som er deres producer. Ja. Så jeg er totalt nede med det, altså jeg glæder mig til at se, hvordan det udvikler sig. Det eneste, jeg tænker nogle gange, når, altså hvis jeg skal sige et eller andet konstruktiv kritik til det, så er det, at det er som om, at vi hører det samme nummer i 100.000 forskellige udgaver. Jeg mangler noget. Okay, der var lige en, der hed ham der Skørmand, han lavede noget humor i. Skørmand ting, hvor han lavede lidt anderledes. Og jeg synes, det er på tide nu, at der er nogen, der tager det væk fra den samme. Altså nu siger jeg den samme tekst, jeg ved godt, det ikke er de samme tekster, men det er den samme emne altid. Jeg er for sej, du kan bare komme, vi smadrer dig, stikker dig ned og skrid, du kan ikke en skid. Så jeg glæder mig til, at der kommer lidt udvikling, og hvis man laver sådan noget, så vil det altid komme langt, fordi altså det var samme med Big Stock på det tidspunkt, hvor vi kom. Der var også meget i hiphop-verdenen, selvom vi ikke var en del af det, men vi blev modtaget som en del af det. Der var det også meget det samme med sådan, jo, der var ikke rigtig nogen ironi, der var ikke rigtig noget humor, der var ikke noget griner. Så hvis der er nogen, der laver det, så bliver det med det samme nummer et. Og det vil ske også. Altså, selvfølgelig er der en masse folk, der gerne vil have, at det skal være gangster, og det skal være hårdt og hårdt slående og sådan noget. Men der er også rigtig mange, hvor du, hvis du laver noget, som er lidt anderledes, hvor det vil åbne for flere folk, og det vil åbne for, fordi lige nu har jeg på fornemmelsen, det er meget unge mennesker. Det er meget fyre. Jeg tror, at der er flere drenge, der hører det, end piger. Men jeg, altså udover det, så er jeg fuldstændig nede med det, og synes, det er for fedt. Og hver gang, der kommer noget nyt, så er jeg inde og se på det, og jeg synes, det inspirerer mig. Og jeg synes også, det er fedt at arbejde med de her folk. De har en ny energi, og jeg synes bare, det var på tide, der kom noget, der kunne sparke musikscenen lidt i røven. Så det var rigtig fedt. Og selvom de kan lide mig, og de elsker min stemme, så er jeg meget videre, lugter langt væk af penge. Hey!